du sovet godt, skat? Ja, den fine opladning. Hey, hvad laver du? Du må ikke køre bil i du er en robot. Det er kun til slavearbejde. Hvordan vil du have håret? Nej, jeg skal ikke klippes af en robot. Robotter skal kun gøre det. Hvad vil du? Jeg vil gerne ind på et klub 5000. Robotter er ikke tilladt. Gå hjem og blive op. Hvordan har din dag været, skat? Det har været lidt hårdt. Der var en dame, der sagde, at jeg ikke måtte køre bil, fordi jeg var en robot. Ja, og der var en dame på mit arbejde, der sagde, at hun ikke ville klippe sig en robot, fordi de kun var egnet til at feje gulvet. Men det har jo også været en hård dag, så mit batteri det er snart løbet tør. Du skal måske bare i opladeren. Det tror jeg. Men det irriterer mig, at folk ikke kan respektere os, fordi vi er robotter med følelser. Men jeg føler mig helt tom indeni. Det er som om, der mangler noget. Nå. Yeah. Hvordan har erstattet vores arbejdskraft? Ja, jeg blev erstattet af en parrobot. Det er de skide robotter, de har overtaget verden. Spørg robotterne, om de ikke har noget arbejde, de kan lave. Noget arbejde, jeg kan lave noget, som robotterne ikke allerede har erstattet. Hvad tror du er? Før i tiden troede vi, at I er slaver. Men nu er det os, der har overtaget verden. Du kan stå og fare i jorden. Det er det eneste, I mennesker er gode til. Det er langt under min værdighed. Du må ikke komme ind her. Det er kun for robotter. Må vi ikke komme ind på diskoteket? Nej, hvad tror du selv? Det er robotterne, der er styrer nu. Gå hjem med dig og spis, for det er det.